Jeg har valgt den her reklame. Det er en Nescafé-reklame. På billedet, der kan vi se Nescafé kaffen, som er produktet, der reklameres for. Og vi kan se en dame. Og så har vi en tekst, hvor der står Enjoy before drinking. Og nedenunder kan jeg desværre ikke se, hvad der står. Det er et realistisk billede, men manipuleret i form af flere måder. Lys omkring produktet, det er tydeligvis kunstigt. Og lugten, som den her hvide streg skal illustrere, den kan man heller ikke se normalt. Du kan ikke se en lugt. Og så har vi, skal kigge på nogle diagonaler, så har vi hendes arm her, som laver en 90 graders vinkel. Men jeg vil lige komme tilbage til blikfang, bagefter hvordan man bliver kørt rundt i billedet. Det her billede, det er statisk, da der ikke er nogen bevægelse i billedet. Damen ligger stille, en kaffe kan ikke bevæge sig. Hvis der er noget, der skulle være dynamisk, så skulle det være lugten, da lugten rykker fra et sted til et andet. Hvis vi så kigger på blikfangen, årets vej, når man kigger på et billede, så man typisk bliver fanget af de her skarpe kontraster. Vi har den hvide dame versus den sorte baggrund, og vi har kaffen, som er oplyst af hvid. Så man vil typisk enten ramme damen eller kaffen. Hvis vi siger, at vi rammer kaffen fint ved at se produktet, det virker som det skal. Øjet bliver stille og roligt ført op her, fordi vi har en hvid linje op til deres slogan, som er Enjoy before drinking. Måske være noget mere i kaffen, så lugter rigtig godt. Men der er sikkert damen, hun nyder det. Og så bliver man ført ned her med den hvide dame og langs armen ned til produktet igen. Og følge op forbi den mindre tekst her. Og det er der ikke, det er ikke et tilfælde. Det er typisk for reklamer, at sådan noget skal. Så kig på forgrund, så vil jeg sige, at vi har kaffen i forgrunden, så den er fremme i billedet. Hvis man skulle trække billedet sammen, så vil kaffen tydeligvis være foran. Og det vil sige, at damen er i baggrunden, så hun er meget lille, men mindre end kaffen. Og så har vi også, jeg vil lige komme tilbage til farverne bagefter. Så kigger vi på perspektiv, så har vi kaffen, normalt perspektiv. Kaffen, det er ligesom noget, vi har på vores niveau, det er noget, vi bruger vores hverdag. Det er ikke nogen overraskelse. Damen bliver ligesom set lidt nedefra, man kigger lidt op på hende fra perspektiv. Og man bruger typisk fra perspektiv, hvis man skal se op til noget, hvis der er noget, der er guddommeligt eller bedre. Og hun ligner en, der har det rigtig godt. Og hvorfor har hun det godt? Hun har det godt, fordi hun lugter til kaffen. Hvis vi skal kigge på farver, så har vi kolde farver, som er den sorte her, og varme farver, som er den lysbrune. Det er typisk sekundær farve, der er brugt i den her. Brun, det er en blanding. Jeg vil lige vise blandingen bagefter med et andet billede. Men farven, den er ligesom udmalet, så der kommer spil i reklamen. Og så har vi også kontraster. Stærke kontraster, sort-hvid ved logoet. Der er ikke noget bevægelse i billedet. Og jeg har snakket hendes kropssprog. Og temaet, den reklame, det er nok noget med nydelse. Så det skal vise den her. Den her der farvepaletten går under navnet den orientalske palette og Tivoli-paletten. De primære farver ser vi herinde i midten. Det er blå, gul og rød. Og så kan man så sige, hvor ligger brun i den her. Vi har brun herude, som er en blanding mellem den gule og den røde. Så vi skal trækkes herud, og det betyder, at det er sekundært farvevalg, der er brugt i reklamen.
det er farver, der er blandet. Grunden til, at man har den her farvepalette, det er som sagt, som jeg også sagde før, at man kan udmale farver, så man kan få flow i hvad man siger, reklamen. Det tror jeg ligesom er det.